bare holde. Ind i bilen og udenfor det hele. Nej, det er da ikke så nemt igen. Jeg har gjort det før. Ja. Nu er jeg lige ved lede efter koblingen. Han kan du ikke med træner. Jeg ryster simpelthen på fingrene, når jeg sidder med det der. Det er bare noget, du tror. Nej, jeg gjorde det jo. Jo mere du siger, jo mere kommer der med på her. Ja. Så er du klar igen til vi kører. Nej, jeg skal ikke holde deroppe, fordi der er kameraet røg. Det sidder deroppe. Skulle jeg til at sætte i gear også? Du kan godt holde den sådan, eller hvad? Det er fordi den optager, at den blinker der, eller ja. Det er alle instrumenter, der optager, de blinker sådan rødt der. For man kan se, at den er i gang. Så, og det er der, man trykker, når man ikke skal optage mere. Så. Nu kan du filme instrumenterne, når nu jeg kører rundt her. Ja, hvis jeg kan. Du kan da bare prøve, jo. Jamen, jeg forsøger. Det er ikke så tydeligt igen at kigge på her, nej. Du har overskredet fartgrænsen. Ja. Igen havde du overskredet fartgrænsen, sagde hun. Det er ikke med vilje. Nej. Jeg kan ikke høre farten, jeg kan ikke mærke farten. Nej, du har så travlt med at kigge efter, hvad jeg laver. Ja. Prøv at se, om du kan trykke på den røde nu.